Det er simpelthen Klub Dannevirke. Og alene når man som dernede kan kalde en klub for Dannevirke, det viser jo virkelig, at man er sin historie bevidst dernede. Danske indvandrere i Argentina er historien om de over 13.000 danskere, der fra 1864 og til mellemkrigstiden udvandrede til Argentina. De forlod Danmark i drømmen om et bedre liv. Min mor kom herover og tog aldrig tilbage, min far heller ikke. Ja. I multimedieforedraget fortæller jeg om Hans Fugl, der startede udvandringen. I 1848 bosatte han sig som den første dansker på Pampaen. Og når man er her, og det ved jo jeg, der har været der, så nede i den sydlige del af Buenos Aires-provinsen, så er det her jo ikke noget mærkeligt syn at se en lastbil, der kommer svingende rundt om hjørnet, hvor der står José Luis Jensen. Indtil jeg var 10 år, der kunne jeg da ikke spansk. Alt derhjemme, det var dansk. I hjemmene og i danske skoler, klubber og kirker samlede indvandrerne sig om det danske, omgivet som de var af en meget anderledes kultur i et meget anderledes land. Sig mig, har du været i Danmark, Else? Nej, det har jeg ikke. Det har du ikke? Nej, det har jeg ikke. Y eso que el pastor dijo que había que hacerlas de palos de eucalipto. Selvom der kun er få, nu i 3., 4., 5. generation, der taler dansk, er der alligevel mange, der føler de danske rødder stærkt. Catalina Mikkelsen Jensen renuncia al diablo y a todas sus obras y a todos sus caminos. Og man samles stadig til dansk gudstjeneste og danske fester. Men min egen historie i Argentina, den starter i 1981. Der var jeg en ung gymnast over fra Sydfyn, der blev inviteret med på et turnerende gymnastikhold. Så det var sådan, jeg kom derned. Siden 1981 har jeg selv opholdt mig mere end 3 år i Argentina. Jeg har blandt andet arbejdet som gymnastiklærer i flere omgange, og endda selv overvejet at udvandre fra Danmark. Også den historie fortæller jeg i Danske Indvandrere i Argentina.